Hvad siger YouTube? Hvad så? Det er, vi spiller lidt Counter Strike Source, hva'? Det er for en god. Åh, Sømmer lagger, eller er det bare mig? Socks MG. En af de populæreste MG, som der er i verden. Dumbo. Jo, de ligger på en af de toppeste. Nej, det gør de så ikke. De ligger så, de ligger ikke engang. Må du lige til at få noget løg på suppen? Åh, jeg kom top. Så ligger Plates faktisk meget bedre. Jeg kender da mange MG's, der er meget mere populære end den her. Ja, det gør det også. Hvad, jeg på C, jeg på T skal herover på CT Spain og... Og ja, jeg er owner ind på den her server. Hey, så... Ved I hvad? Ja, Dumbo, du så ved det forkerte sted igen. Jeg er tilbage. Nej, du er sammen med mig. Shit, jeg glemte lige, at vi var i gang. Jamen, hvad laver I? Det er så nede, når I gør det der. Og jeg søger, man begynder at lægge, når man gør det. Fuck, hvor nederen. Hvad er det ret? Jeg fik fucking kun 3, mand. Du er for tjent. Eller jeg fik kun... Jeg er tilbage. Hold kæft. Det er også... Jeg slapper ham. Oh! Jeg vil gerne pause. Det der var faktisk rent nok. Så kan jeg... Hansen, kan du så lige spørge mig, Pauls? Kan du se, hvordan jeg under? Jeg under mindre. Nå, YouTube, det var det for denne gang. Vi ses.